Vores hotstone massage er en indisk form, hvor vi kombinerer varme sten, hænder og olie. Olien vi bruger indeholder æteriske olier, der virker rensende og afslappende. Hele kroppen arbejdes igennem. Først med hænderne, dernæst med de varme sten, som vi hele tiden skifter, så de har en behagelig temperatur. Dette er vores top wellness behandling, når du ønsker afstressning i krop og sjæl. Vi tilbyder det som 60 eller 90 minutters behandling, hvor du ender med at være dejlig afslappet, nærmest i en meditativ tilstand. Dette er forkælelse helt ud i tæerne.